F-stik, det bruger vi jo mange steder, ikke kun til parabol, men også i forhold til DVB-T-antenner, er det typisk sådan en F-connector, der skal connectes på det. Og i kabel-TV-net, der har du måske behov for derhjemme at forlænge dit kabel-TV-signal, og den rigtige måde at gøre det på, det er ikke med almindelige antennestik, men sådan nogle F-connector her, og sådan et samleled, det er den anbefalede måde at gøre det på, så du har et ordentligt signal. Så derfor så er det også relevant at vide, hvordan man påmonterer sådan en F-stik på et antennekabel. Jeg har to stik stående her på bordet, og det er den billige gamle type, hvor man simpelthen bare skruer stikket på, og det bliver kun beholdt fast i forhold til stikket med kablets tykkelse, og der har man jo set, at kabler kan falde ud af sådan nogle stik her, og det er ikke sådan helt optimal kvalitet, så jeg vil anbefale dig at bruge lidt flere penge på et ordentligt stik. Jeg har sådan et F2 fra stik her fra Comega, som er et rigtig godt stik. Det koster så også lidt flere penge. Det koster omkring 12 kroner, mener der hos Netosat.dk. Men jeg synes, det er pengene værd, fordi du kan spare dig nogle ærgelser på sigt, og du får i hvert fald en sikkerhed for, at de forbindelser, de stik, du har, de er i orden. Lad os komme i gang med at se, hvordan jeg afisolerer det her antennekabel, så jeg kan påmontere mit F-stik. Her i den ene ende, der har jeg allerede afisoleret kablet, som man skal gøre det, så man kan påmontere stikket. Nemlig 8 mm af det, der hedder inderlederen, har jeg blotlagt her. Og så har jeg afisoleret 8 mm af yderlederen, så jeg har kigget ind til de her metaltråde og den her metalfolie, der ligger omkring kablet. Det kan jeg også gøre i den anden ende af mit kabel, for lige at vise, hvordan jeg har gjort det. Så vælger jeg ikke at bruge sådan en hobbykniv her, men det kan man jo godt derhjemme. Der har man nok ikke sådan et afisoleringsværktøj, som jeg vil vise lige om lidt. Men så er det ellers med en hobbykniv som den her, at gå ind og skære 8 mm fri. Først er helt ind til inderlederen, og derefter mere forsigtigt 8 mm ind i forhold til yderlederen, og ikke at skære for mange af de her metaltråde over, der ligger omkring. Det kan man gøre derhjemme, hvis man har et afisoleringsværktøj som det her, som jeg har. Så er det noget nemmere, så kan vi gøre det i et hug, hurtigt og nemt og bekvemt. Jeg skal bare føre kablet ind her, og lige trykke det fast med lidt hånd, og så drejer jeg ellers bare en 3-4 gange, og lidt tilbage igen, og så kan jeg åbne og faktisk afisolere mit kabel helt enkelt her. Inderlederen er afisoleret her, og jeg kan lige pille yderleders afisoleringen af her. Så har jeg kablet klar til brug, og jeg tjekker lige, om der skulle være nogle metaltråde, der rører ved inderlederen, for det må de ikke. Hvis de gør det, så har vi en kortslutning, og det skaber jo ikke noget godt signal, så lige tjek det, inden du sætter stikket på, men her ser det fint ud. Så jeg tager mit stik her fra Comega, F-stikket, og skubber det på lige så stille. Og så skal jeg også lægge lidt håndkræfter i, for at få monteret stikket, fordi jeg skal have inderlederens beskyttelsen, altså det hvide i omkring inderlederen, det skal flugte med det hul, der er herinde i F-stikket. Så der skal altså lige drejes nogle gange, så det kommer helt på plads. Sådan der. Så har jeg det på plads. Det flugter fint med hullet her i stikket. Og så kan jeg også påmontere stikket på den enhed, jeg nu skal påmontere det på. Jeg har et mikrobølgehoved med her som eksempel, og jeg sætter stikket fast. Og så vil man hurtigt opdage, at det der, man plejer kun med at dreje med fingrene, den går ikke rigtigt her. Her skal vi have noget værktøj. Jeg kan godt lige dreje det fast, sådan at det sidder fast. Så skal jeg ellers bruge en skruenøgle. Det har en skruenøgle nummer 11 her. Og det er lidt specielt ved det her stik fra Comega, det er, at man skal bruge sådan en nøgle her til at montere det på. Fordi det, der sker nu, når jeg så drejer her, det er jo, at jeg får skabt en rigtig god forbindelse. Fordi at jeg går ind og skruer kablet fast til stikket. Og lige i starten der er det meget svært. Så bliver det noget nemmere, så kan man faktisk bruge fingeren igen.
til lige at skrue det fast. Og når man er nået ind til, man ikke kan dreje længere, så bruger man igen nøglen. Og skruer det helt fast. Jeg tror, vi er ved at være der. Ja. Så kan vi ikke skrue det mere fast, så har vi en rigtig god forbindelse. Og vi kan ikke hive kablet ud, det sidder rigtig godt fast. Altså. Så det er den optimale måde at samle et F-stik på til hjemmebrug, hvis du ikke skal bruge andet værktøj end en simpel skruenøgle som den her. Så er Comega-stikket her i hvert fald en rigtig god løsning.